Hej så og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en testtest. Jeg har en lille sator med her. For slikrører. Det er lige linket ned under slikrørs hjemmeside. Skal vi det? Ja. Vi tog ramt 10 laks. En konstant vand over mig. Okay, du trækker bare. Kig væk. Okay, bare ikke der. Okay. Nej, det er cherry. Det blev en, der hed Cool 8. Ja, Med Cool cherry. 8. Det kommer lige sådan et klip op. Ja. Yeah. Bam! Der var den. Og ja, hvis vi rammer 10 likes, så hælder hun en koldt vand over mig. Ej, Det lugter bare sådan meget af slik. Jeg havde Kunstig slik. Jeg havde Okay. mega meget cherry. Nej, Ida, du er lige ved at hælde vand ud. Ups. Jeg har sådan en cherry Coca-Cola lidt med, ikke? Den bruger jeg aldrig. Jeg hader cherry. Det bliver rødt. Jeg synes, det er alt for meget i. Så lige hvor rødt det blev. Så stop. Det smager okay. Det smager lort. Eller okay. Okay, det blev jeg. Og den får I lige et klip. Der står Jawbusters Candy. Nå, så sagde jeg det helt forkert. Jeg sagde Boosters. Upsi. Det er jo ikke dansk, du skulle tænke på det engelsk. Ja, men... Og ja, hvis jeg ikke har sagt det, så er det engelsk. Og amerikansk. 3, 2, 1. Nej, prøv det. De ser sådan her ud. 3, 2, 1, nu. Ej, jeg har aldrig set det. Det går i min tand. Jeg har ikke blevet hørt på det nu. Jeg ved heller aldrig, hun bold til det. Min tunge er grøn. Nej, min tunge er også grøn. Okay. Anden verdens første slik. Nej, det er så slet. Okay, nu viser jeg bare her. Boom. Okay. S. Okay. 3. Og du må ikke tage nogen fra. 3. Og 3. Det er surt. Jeg synes, det er surt. Og de har lige... Så prøver jeg at slå dig. Sådan der. Nej, hvad er det? Det er sådan her. Ej, den ligger spyt dernede, fordi du gør. Ja. Ja, det er sådan lidt hvidt ind i. 3, 2, 1. Det var en lille Det smager flødebolle. Ja. Det smager sådan et eller andet, Flødebolle? ja. Det ved jeg godt hvad. Det her Airheads. Er de sure? Nej, det er bare karamel. Jeg tænker på nu, eller hvad? Jeg har helt sådan, du taber dem. Er det surt? Ej, det dufter. Ja. Er det på mig? Ej, det er surt lidt. Lidt. Jeg synes, det er surt. M&M's med peanut butter ind i. Gud, jeg skal peanut butter. Det er ligesom den der sneakers, der har. Nej, Ida, du bare kigger ikke ned i den. Undskyld. Vi har kigget i den. Nå, hun er så. Ja. Du frøer. Er det god? Og jeg kan have til peanut butter. Ja, det er faktisk meget god. Jeg har smagt den før.
Ja, det er vandmelon, æblemelon. Water, apple, melon, dyve, pomme. Cherry, limonade, til. Ej, ikke cherry. Nej, det smager af limonade. Og det her, det er cherry. Nej, det er vand. Jeg forstår det. Det er limonade, det er vandmelon. Da-da. Okay. Mange grød. Ej, jeg har for mange, end du har. 3, 2, 1. Og de er gode. Nej. Snowball. Okay. Er jo lige der. Så, ja. Ja. Ej. Altså, den er god brownie. Er der kokos på? Det er det der... Det kommer om. Yes. Her. Nej, Altså, tag den her, altså. den er også en mast. Jeg tror, alle er mast. Og de er ikke mast. Det er bare sådan, der form er. Men det var sådan en klam mast. Du må ikke spise den før. Jeg pakker den bare op. Kæft, den ser klam ud. Ja. Prøv at se den. Der er fnuller på min. Nej, hvad er Det er Prøv at se, det er sådan, den ser ud. Jeg vil godt have din. Nej, Ida. 3, 2, 1. Sluger! De er sure. Den er så lidt sur. Jeg er ikke sur i forhold til min warhilse. Den er så lidt. Jeg har så spist den beluga. Åbn det nu, så den skal åbnes, Ida. Jeg er i gang. Så håber min igen. Nej, det er! Det var sådan, den er! Det er det, jeg er så på. Nej, det er fordi, den er sat fast i skralden. Men det har spist af jo skrald. Nej! Okay. Det er skralden, der har taget noget af den. 3, 2, 1. Det smager godt. Men klart. Og den er bare til stuer, den her. Ja. Må du lige smage efter, så er den bare til stuer. Ej, det smager altså ikke godt. Og hvorfor skulle jeg spise den helt? Og sådan noget har jeg godt i. Har du købt den sur? Har du købt den? Vandmelon. Den burde altid være god. Jeg skal åbne den. I er seriøst, du godt lide. Den har jeg glædet mig helt vildt til at smage. Er den sur? Nej. Er den sød? Jeg har ikke smagt den, men den er i hvert fald ikke sur. Det er de her Pop-Tarts. Og de skal have gode... Guy, du må ikke tage det nu. Jeg kan godt se, at det ligner det muk. Ej, det ser god ud. Nej, du skal ikke tage den. Er det surt om på det? Ja, 3, 2, 1. Ej, de er gode. De er gode. De kan anbefales. Ja. Så er det min der. Ja, hvis du vil tage dem. Okay, de er sure. De er rigtig sure. Jeg tror, dem har der anden verdens sureste stykke. I er din tur. Det lugter surt. Jeg holder lige her. Nej, Ida. Nej, ikke hold op. Ida, vi er i gang med en YouTube-video. Men jeg vil ikke smage det. Ida, kom så hernede.
Hvad for en smag vil du have med? Der er lidt med. Prøv at det er den sure lugt. Okay, vi tager den gule. Fordi jeg regner med, at det er den sureste. Hej, hvor du hånden. Okay. 3, 2, 1 nu. Jeg smagte slet ikke, da jeg lavede det sure ansigt. Bid i den. Nej, godt. Er du ikke sjov? Ja. Det sure kommer der. Der inde i. Min dog, Hold da kæft, hvor er det surt. Hold da. Hold da kæft. Det smagte sgu da fucking klamt. Okay, så lad os sådan 2 poser, hvor vi kan se, hvem der spiller mest ud. Okay, din tur. En ting. Nej, der var ikke flere ting. Og Ja, hvad du... det er Snickers. Peanut butter. Ida. Hvad så? Jeg kan ikke se en skid. Perfekt, det er du. Her Ida. Ej, Ida. Snickers. Hey, Snickers. Nu slukker jeg meget Snickers, synes jeg. Okay, 3, 2, 1. Den har jeg ikke før. Den. Jeg tror, det var tysk eller sådan noget. Det er faktisk okay. Ja, tak fordi I så med. Ida, hun er så hjem nu, så vi kunne ikke lige lave afslutningen, men ja. Men husk at subscribe til min kanal her, og se min seneste video der. Ses.